Vandtanken. Den kan have 100 liter eller sådan noget, så der er rimelig meget i. Det er ikke sikkert, man skal fylde den op. Der sidder sådan en ekstra lille prop nedenunder, sådan en lille blå prop. Det er svært lige at vise den her med kameraet. Hvis man tager den lille blå prop af, så kan man kun fylde den halvt op. Så hvis man er sikker på, at man aldrig får den overfyldt tank, så kan man putte af. Det må man selv bestemme. Men det kan nogle gange være svært, når man står med en vandslange, og så sige, at man kun har 50 liter på, fordi man også kan stoppe. Det er min idé at gøre det på den måde. Ja. Når man kommer hjem og skal have tømt vandtanken, så er der en hane, og man skal altså helt ned og prøve. Det er let at se, men lige her nedenunder, der er der en hane, man kan åbne og lukke herinde. Og så render, så tømmer man vandtanken. Der er egentlig ikke så meget i det. Hvis man siger, når man kommer hjem efter en tur, så siger jeg, at jeg skal afsted næste weekend, og man gerne vil sikre på, at vandet ikke bliver for gammelt, så kan man få sådan noget par derinde. Man bruger det også på både. Noget sådan et lille, det er fødevarestof, man lige kan putte i vandtanken, så det ikke bliver for gammelt. Du har sagt, at jeg skulle drikke det, og børste tænder og lave kaffe, det er stadigvæk. Det smager ikke af noget. Men man sørger for, at slangerne aldrig bliver fedtet. Jeg synes, det er en god idé at gøre det. Klart, hvis man ved, at vi bruger meget drik af tanken hele tiden og alt muligt, jamen, så kan det godt være, at man bare skal tømme hver eneste gang og gøre det. Det er en omfattende drikker af tanken. Så er en flaske vand. Men det er sådan